Sidste gang handlede det om hjertefokuseret vejrtrækning, som er det første skridt i at regulere din energi. I udfordrende situationer er hjertefokuseret vejrtrækning ofte det første skridt, der vil hjælpe dig med at fjerne intensiteten eller skrue ned for volumen på en stressreaktion. Hjertefokuseret vejrtrækning skaber en indre pause, og i den pause kan du blive opmærksom på, at du har et valg, der handler om, hvordan du vil reagere. I dag skal det handle om fysiologisk harmoni, som bruges til at beskrive en tilstand, hvor immun, hormon og nervesystemet fungerer i en tilstand af energetisk koordination. Fysiologisk harmoni er en optimal tilstand, hvor hjerte, sind og følelser er synkroniseret og afbalanceret. En væsentlig årsag til stress for mange mennesker er, at de netop ikke har deres tanker og følelser synkroniseret og afbalanceret. Jeg vil gerne stille dig et spørgsmål, og det er, om du nogensinde har oplevet, at dit sind, altså din hjerne, fortæller dig én ting, og dine følelser fortæller dig noget andet. Når du er energetisk centreret eller harmonisk, har du større følelsesmæssig fleksibilitet og ro. Vedvarende fysiologisk harmoni opbygger altså din modstandskraft og er en regenerativ tilstand, der hurtigt kan genoplade dit indre batteri og bringe mere stabilitet til dit kropssystem. Din evne til at forblive i en tilstand af indre ro og flow bestemmes altså af din evne til at selvregulere dine følelser og netop stoppe energitab. Fra et energistyringsperspektiv er drænende følelser dyre og ineffektive. Drænende følelser mindsker også din evne til at tage styringen over dine reaktioner på daglige udfordringer. Der har sikkert været tidspunkter i dit liv, hvor du har oplevet at være synkroniseret og har følelsen af at ride på en bølge af lethed gennem dine daglige udfordringer. Når du flyder på en harmonisk bølge, går de ting, der dukker op, der ikke så nemt på. Du opnår tilstanden af fysiologisk harmoni, når hjertet, sindet, følelserne og kroppen alle samarbejder og er synkroniseret. Det er her, du kan tage ansvar for dig selv og den måde, du reagerer på og bevare din ro. Du har mere energi, et større overskud, og tiden ser ud til at gå hurtigere, og du flyder igennem eller omkring dine udfordringer. Når der dukker udfordringer op, kan du tænke mere klart, håndtere situationen bedre og komme videre. Du har altså mere energi og mere stabilitet. For at forstå, hvordan fysiologisk harmoni påvirker dig, er vi altså nødt til at se på et centralt fysiologisk system, nemlig det autonome nervesystem. Det taler vi om næste gang.